Lige nu der holder jeg på Saltum Strand. Det er en fantastisk dansk sommerdag. Og ikke ret langt herfra, der ligger en af Danmarks bedste campingpladser. I næste afsnit af Anne Vibeke Rejser tager jeg dig med til Jammerbugten og Saltum Strand. Vi skal på campingferie på en af Danmarks bedste campingpladser. Glæd dig til Anne Vibeke Rejser her på DK4.